Ja, Christian, vi har nu været til første akt af retsmødet her, og vi har oplevet, at dommeren har ladet sagen gå videre, selvom din advokat ville have sagen stoppet her. Hvordan har du oplevet det her første del af retsmødet? Jamen, jeg synes, det virker helt uvirkeligt. Jeg er forundret over, at man kan bruge så mange millioner kroner på at føre en sag, som jeg regner med ender med frifindelse. Jeg kan ikke tage det andet, at det handler om vores kristne tro. Det handler om vores ret til at tro på Gud som verdens skaber og Jesus Kristus som verdens frelser. Jeg er med. Jeg sidder næsten selv som aktør eller som på tilskuerpladsen. Sådan har jeg det næsten. Jeg føler mig næsten, som om det er helt uvirkeligt. Men nu må vi se, hvordan det går. Dommeren kom jo, eller anklageren kom jo med en masse punkter og meget specificerede ting omkring den tid, som fra du startede din organisation Evangelist, og så frem til Anne Lund kom ind i billedet. Hvordan oplevede du det, at alle de her mange ting, som blev stillet af spørgsmål? Jeg synes, det var sjovt, for det gav mig da en mulighed for at fortælle, hvad jeg tror på, og stå ved det, jeg tror på. Der er på ingen måde, jeg bliver rokket i min overbevisning. På ingen måde overhovedet. Tværtimod, så gør det her mig bare endnu mere skarp. Det her, det ægger mig endnu mere til at være radikal for Jesus Kristus. Altså, jeg kæmper en sag for retfærdighed i det her land. Jeg kæmper for de svages ret til at få det godt. Jeg kæmper for et system, eller imod et system, som er ugudeligt, og som ikke tror på, at mennesket har en ånd. Så jeg har det ganske fantastisk. Der er et skriftsted fra Esajas bog, som siger sådan her, at sandhedens plads står tom, og hvis man hader det onde, så bliver man flået. Så jeg er lige på ret plads. Jeg kæmper for de svage mennesker. Jeg kæmper for de mennesker, som er forslået. Og løgn, det praller af som vand på en gås. Altså, jeg er ikke bange. Slet ikke. Nu har vi jo en kort pause her og skal ind og høre Karens anklage. Hvordan ser du forløbet frem efter her? Altså, jeg kan slet ikke forstå, at min kone hun er anklaget. Jeg kan da forstå, at jeg er Christian Hedegaard, som er den, som er frontfigur. Men at min elskede Karen hun er der jo godmodigheden selv og langmodigheden selv, at hun skal anklages. Det er da kun fordi, hun er gift med mig, og igen så handler det kun om én ting. Det handler om vores kristne tro. Det handler om retten til at praktisere sin kristne tro fri til det her land. Det handler om meget mere end bare løgneanklager. Det her, det handler om vores ret til at praktisere vores kristne tro frit i Danmark. Så jeg kan kun se det som en endnu større joke, end jeg sidder herinde i dag, at Karen Hedegaard, hun skal stå på anklagebænken. Det er da utroligt. Jamen, tak herfra. Jamen, selv tak. Hej. Karen, du har været med her ved siden af din mand nu her under retssalen, og nu er det din tur, hvor din sag skal forelægges. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg synes, Christian han har gjort det godt, og jamen, jeg er klar til at svare på spørgsmålene, men det er jo nogle ting, der er svære at svare på. Det er noget med, hvor boede den og den i den og den måned i det og det år. Altså, når man tænker på, hvor mange mennesker, der rent faktisk har været i Gørløse, så kan vi jo umuligt svare på det. Fordi at årene er bare fløjet afsted, og jeg ved ikke, hvem der var hvor i 2005 og i 2007. Men det bliver spændende at se. Nu kommer det jo til at anklage og lægge frem på sagen mod dig her. Føler du dig velforberedt? Ja, bortset fra, jeg synes, det er noget rod, det vi skal spørge os om. Jeg synes ikke, der er hoved eller hale i nogen ting. Altså, jeg har overhovedet ikke været involveret i de ting, jeg bliver anklaget for. Selvfølgelig er jeg gift med Christian. Det er nok min største forbrydelse. Det blev mine advokater og mig enige om. Og vi blev også enige om, at vi ville køre den her retssag igennem som mand og kone, fordi at vi har stået sammen. Men det er jo helt omsonst. Altså, vi har jo haft medarbejdere, som har stået for de her ting, som vi bliver spurgt om nu. Så. Jamen, tak herfra, og vi snakkes ved efter næste pause. Tak. Og jeg har så tænkt til lægen og så. Peter Jørne, du har jo været forsvar for Christian Hedegaard i dag. Hvordan synes du, at selve retsmødet har gået? Jamen, det var en rigtig god dag. Christian Hedegaard taler jo roligt, sagligt og sandt. Han indgiver tillid, og han gav et sympatisk indtryk. Jeg var meget glad for dagen i dag. Den fik klart belyst, hvad Evangelist er for en missionsorganisation, og at dens virke er at hjælpe mennesker i nød. Hvordan synes du, selve dagen har gået med forelæggende fra anklageren og så med dit oplæg også? Jamen, jeg er jo utilfreds med, at det anklageskrift fik lov til at køre igennem. Fordi det er så upræcist og mangler oplysninger, som er nødvendige for at forstå sagen. Så
Den burde have været afsluttet på 10 minutter, den her sag. Ja, for du lagde selv frem fra starten af, at den her skulle afsluttes med det samme. Det burde den også være blevet. Altså, det med, at han er tiltalt for medvirken, uden at man siger, hvem det er, han har medvirket sammen med, det burde ikke være gået igennem. Det burde det ikke. Nu ser det ud som om, at vi skal have en minimum 5 retsmøder frem. Hvordan forventer du, at det her kommer til at forløbe? Jamen nu bliver vidnerne jo afhørt, og vi starter på onsdag med anklagerens vidner, og derefter kommer forsvarets vidner, og det bliver jo meget væsentligt forskellige vidneforklaringer, der bliver afgivet. Og de bliver også meget, meget subjektive fra begge sider, ingen tvivl om det. Så sagen der bliver virkelig belyst fra alle vinkler. Det her det er jo en sag, som først og fremmest handler om Christian og Karen og deres organisation og det arbejde, de gør. Tror du, at det her kommer til at have noget indflydelse på andre kristne organisationers arbejde i Danmark? Ja, altså rent logisk, så burde alle kristelige organisationer, der også beskæftiger sig med helbredsforhold, jo blive ramt af det samme. Jeg tænker på Jehovas vidner, som ikke må modtage blod. Deres ledere bliver jo ikke retsforfulgt. Derfor er det hamrende uretfærdigt, at det sker her. Min klient arbejder i en god sagstjeneste, og han arbejder for at hjælpe folk med det, han tror på. Og han tvinger ikke nogen til noget. Jeg synes, sagen er urimelig. Meget urimelig. Tak skal du have. Tak.